Hjertelig velkommen til Online Markedsføring for Små Fisk. En podcast for dig, der gerne vil gå fra at være en lille fisk til at være en online haj. Din vært er Lisa Halsgaard fra onlinehaj.dk. Du lytter til episode nummer 150. For det første skal vi ikke lige tage en lille øjeblik for at hoppe op og ned i jubel. Det er i hvert fald det, jeg gør lige nu. Over at jeg rent faktisk er nået til episode 150 af podcasten her. Hvis du er en af dem, der har lyttet med fra starten, så tusind tak. Det er en fantastisk tillid, du har vist mig. Jeg ved, at der er flere af jer, der faktisk har været med helt fra starten. Og hvis du er nyere tilløber til podcasten, så hjertelig velkommen til dig, og tusind tak, fordi du også har lyst til at lytte med. Det er mit mål med den her podcast, at jeg prøver at holde dig opdateret med alle de ting, der rører sig inden for den verden, jeg beskæftiger mig med, som er online markedsføring. Jeg giver en masse tips videre til dig. Jeg har nogle tanker og nogle overvejelser om det her med at være selvstændig i den underlige tid, vi lever i øjeblikket. Og så prøver jeg faktisk også at bidrage med at holde dig opdateret med de nyheder, jeg ser og mine tanker omkring det. Og det, jeg vil tale om i dag i episode 150, det er det her nye medie, der hedder Clubhouse. Eller rettere, det er faktisk ikke så nyt igen. Det har været på markedet i et lille års tid, så vidt jeg er orienteret. Og jeg skal bestemt ikke bilde dig ind, at jeg er ekspert i det her medie. Jeg har selv først lige fået mulighed for at komme ind i det. Men jeg tænker, jeg vil tale lidt om det, fordi det er de færreste i mit netværk, der endnu har adgang til det. Og derfor synes jeg, det var på sin plads, at jeg giver dig en lille intro til, hvad det egentlig er for noget. Og når du så får lejlighed til måske at komme med i det, så kan du overveje, om det er noget, du skal bruge din tid på, eller det er en af dem, hvor du siger, at den springer jeg lige over. Så Clubhouse er for det første et audiobaseret medie, som simpelthen, altså som det er lige nu, så er der kun lyd. Og det der foregår inde i appen er, det er en app, som du har på din, og det er kun til iPhones i øjeblikket, det skal jeg også lige huske at sige. Det kommer garanteret til at brede sig til også at være til Android, men det er simpelthen lige nu kun en app på iPhones. Og denne her app, den går ud på, at du kommer ind i noget, som de gerne vil have, skal være en slags social medie, men for lyd. Og det foregår ved, at man skaber forskellige rum inde i det her klubhus. Og hvis man har været på platformen længe, så kan man også skabe en decideret klub. Altså det vil sige, ligesom forestiller jeg mig, at ens brand har en tilstedeværelse fast derinde, og under det kan man så have forskellige rum, hvor man inviterer folk ind. Så man kan måske tale om, at det er lidt ligesom måske at have Facebook-grupper, at inde i de her forskellige rum, der kan man lave forskellige events, hvor man inviterer folk ind. Og det, der er specielt ved det her medie, det er, hvis ikke du deltager live, så går du glip af det. Der er nogle få muligheder for, og der skal man bruge, så vidt jeg orienteret, eksterne midler til det, at du kan optage det, der bliver talt om i det her rum. Men det er faktisk ikke meningen med platformen. Meningen er, at du samler nogle folk, som har noget på hjerte, og så har du en snak med dem derinde. Og der er nogen, der kan være oppe på scenen, altså det vil sige dem, der kan tale, der kan få lov at sige noget, og så er der dem, der bare kan lytte med. Og så kan man række en lap i vejret og få lov til at stille spørgsmål og komme med op på scenen og tale med de her mennesker, som står for arrangementet. Og det bestemmer dem, der åbner de her forskellige rum, om de er interesseret i. Det er lidt svært at forklare sådan her i lyd, men det er i bund og grund det, der foregår inde i appen. Jeg har selv kun været med på platformen i ganske få dage på det tidspunkt, hvor jeg indspiller den her podcast episode. Men jeg er en lille smule fascineret af den her platform, fordi at den faktisk går tilbage til noget af det, der er interessant i forhold til sociale medier. Fordi hvis vi kigger på Facebook og efterhånden også Instagram, så er det blevet sådan et sted, hvor rigtig mange af os, der markedsfører vores produkter og ydelser, vi nemt kommer til at stå og råbe lidt. Vi har noget interaktion med dem, som følger os, men det bliver ofte til os, der sådan står og hopper op og ned på en scene og laver noget larm og sender et budskab ud. Og det bliver sådan meget strømlinet mange gange og kommer meget til at handle om, hvordan får vi det her indhold ud at leve over for flest mulige mennesker i længst mulig tid.
Og der kan man sige, der er de vendt det lidt på hovedet her, fordi selvfølgelig vil det have en indflydelse, hvor mange der følger en, hvor mange der deltager og lytter med i de her rum. Men lige pludselig handler det meget mere om nogle gode samtaler mellem forskellige deltagere i de her forskellige rum. At man også har en stram styring på, hvad det handler om, så det ikke bare bliver tidsspilde. Og det, jeg indtil videre har været med på, det er nogle forskellige events, som i mit tilfælde er det jo markedsføring, jeg interesserer mig for. Og der er færre danskere på platformen selvfølgelig end mange andre folkeslag i øjeblikket, men det bliver jo ændret sig lidt med tiden. Så de danskere, der er til stede derinde, der er allerede sådan ryggen lidt sammen, hvor man begynder at følge hinanden og få foreslået forskellige events, der kunne være interessante. Og de amerikanske events, jeg har været med til, der havde jeg den oplevelse, at jeg kom ind i et rum, hvor jeg kunne se Amy Porterfields navn. Så tænker jeg, det ser egentlig interessant ud. Der var en 8-10 talere på den her scene, som var i gang med at diskutere noget om online markedsføring. Og så viste det sig, nu kom jeg sent ind i det, så det var ved at slutte. Men der kunne man rent faktisk have rakt lappen op, og så kunne man have haft en god lille samtale med Amy Porterfield og stillet hende nogle personlige spørgsmål. Det er der altså ret mange andre platforme, hvor man kan få lov til at have den her lille samtale med nogle af de her store navne. Platformen blev næsten væltet forleden dag, fordi Elon Musk, altså ham fra Tesla, han dukkede op live i et event, hvor han sad og gav gode råd. Og der var rent faktisk også nogle mennesker, der havde mulighed for at komme til at tale med Elon Musk, hvilket ikke er noget, der sker sådan hver dag. Det gik helt amok med masser af events om det event med ham osv. Det var lidt fjollet at se set udefra. Men det, jeg har været med i, som jeg synes har været interessant, det er, at der er nogen, der for eksempel kan starte et rum om, lad os bare sige, email automation. Det var det, der jeg deltog i, det første rum, jeg sådan var inde og deltage i. Og så var der en diskussion hvordan det er relevant for forskellige virksomheder, hvad er udfordringerne med, hvorfor man ikke bruger det osv. Og inden jeg fik set mig om, så havde jeg da også noget på hjerte, som jeg kunne tilføje med, kvæg min erfaring fra nogle store virksomheder, og kvæg min erfaring fra den rolle, jeg har nu som business coach og mentor. Og det var pludselig enormt interessant at sidde med nogle folk, jeg ikke kendte i forvejen, og have en faglig diskussion om noget, som var super relevant. Så jeg tror, hvis man bliver dygtig til at bruge de her forskellige rum, så får man pludselig nogle steder, hvor man kan skabe noget nyt netværk, og hvor man kan få nogle rigtig interessante diskussioner i gang, og faktisk skabe noget relevant indhold for dem, som bare lytter med, og ikke selv deltager i diskussionen. Man kan næsten betragte det som en slags live podcast, hvor man på stedet sidder og laver indhold, som er interessant. Det stiller nogle krav platformen samtidig, at du er nødt til at styre de her rum stramt. Du er også nødt til ligesom at etablere nogle regler for, hvornår siger man noget. Og der er sådan uskrevne regler i platformen, som vi kan komme ind på en anden gang, eventuelt når det er muligt, at vi kan mødes inde på platformen. Fordi det er rigtig rart at blive sat lidt ind i, hvad gælder der egentlig af både skrevne og uskrevne regler for, hvordan man sørger for, at det ikke går op i hat og briller, så der sidder 50 mennesker og taler i munden på hinanden. Fordi det er jo ikke nogen god oplevelse. Men det har været rigtig interessant, det jeg har oplevet indtil nu derinde. Så jeg gik fra at egentlig tænke, at det ikke var noget, jeg skulle bruge min tid på lige nu, til at være en lille smule fascineret af alle de muligheder, der kan ske og tegne sig på den her platform. Jeg har allerede skabt nogle nye relationer derinde, som jeg ikke havde i forvejen, mødt nogle mennesker, jeg ikke kendte før, hvor jeg pludselig opdagede, at jeg har et interessefællesskab med dem, så det har været ret interessant. Jeg vil sige, for jer, der var med, da Google Plus var stort, da Google Plus var det her Googles eget sociale netværk, da det var i sine unge dage, så at sige, der skete der noget på det netværk, som minder lidt om det, jeg oplever i øjeblikket her i Clubhouse, i hvert fald i den danske del af platformen, hvor man pludselig havde et interessefællesskab med nogle mennesker, hvor man faktisk fik skabt nogle netværksforbindelser, der var helt fantastiske. Fra min spæde Google Plus-tid, der har jeg stadigvæk nogle connections, som jeg simpelthen lærte at kende på det tidspunkt, og som jeg nu har lavet forskellige typer af forretning sammen med, har lært en hel masse ad, har hjulpet osv.
Og det tror jeg faktisk, der vil ske det samme på den her platform, i hvert fald her i starten. Jeg skal ikke lege spåmandens kone, om det her det er noget, som kommer til at blive bredt og mainstream. Jeg tror ikke, det bliver sådan noget på størrelse med Instagram. Men jeg tror, for dem af os, der godt vil egentlig ind i noget, hvor vi har nogle mere ægte, rigtige samtaler og diskussioner med nogle folk, der deler samme interesser for os, der tror jeg faktisk, der er rigtig meget at hente på den her platform. Og nu sidder du måske og tænker, det vil jeg da også være med til, hvordan kommer jeg det? Og der kommer vi jo så til der, hvor platformen har gjort det noget svært at komme i gang. Og det er måske, altså der er nok to grunde til, at de gør det. Man kan kun komme med i Clubhouse, hvis man har fået en invitation af en, der allerede er inde i platformen. Og det vil så sige, at så går den vilde jagt jo på, hvordan finder man frem til nogen, som er det. Og derfor, det var en af grundene til, at jeg ikke har gjort mere for at komme ind, hvor jeg tænkte, det magter jeg simpelthen ikke at skulle stå og tikke og bede om at få lov til at komme med på en social platform. Det er da fjollet. Men så faldt jeg over et indlæg på LinkedIn fra Ib Potter, og tak hvis du lytter med, Ib, som skrev, at han havde to invitationer, han gerne ville give til nogen, der kunne være interesseret. Og jeg så indlægget som en af de første, så jeg sprang på og tænkte, det prøver jeg. Og de gør det selvfølgelig også, fordi det skaber noget hype det her. Det er jo klart, at det gør det attraktivt for dem af os, der godt kan lide at følge med i det der nyt. Så bliver vi nysgerrige og synes, det vil vi også gerne prøve. Det kan også være, at de har valgt at gøre det, fordi det betyder, at platformen vokser mere stille og roligt i størrelse, lidt mere organisk, i stedet for at du bare åbner dørene, og så vælter folk ind og ikke rigtig ved, hvad de skal bruge platformen til. Jeg skal ikke kunne sige, at jeg tror, det er en blanding af de to, de har valgt at bruge som strategi her. Men det betyder, at når man har været med i platformen et stykke tid, så oparbejder man muligheden for at selv at invitere nogle andre ind. Jeg har allerede brugt de første to invitationer på at invitere nogen ind på platformen, men når jeg begynder selv at holde nogle events derinde, og det er jeg i fuld gang med at eksperimentere med, så det vil sige, at jeg skaber sådan nogle rum, hvor jeg inviterer nogen ind, og når jeg har været på platformen et stykke tid, jamen så kommer jeg også til at oparbejde nogle flere invitationer, og dem har jeg da tænkt mig at dele ud af på sociale medier til dem, der kunne være interesseret i det. Så det er en slet skjult opfordring for dig, der lytter med til at følge mig på LinkedIn blandt andet, og på Facebook. Du kan finde mig derinde under mit helt almindelige navn, Lise Halskov. Det er nemt at finde ud af. På Facebook er det online hej, du skal lede efter for at finde min firmaside. Så det vil jeg selvfølgelig gøre i det omfang, jeg har mulighed for det. Og så prøv at holde øje med, hvis det er noget, der overhovedet interesserer dig det her, og du tænker, du godt kunne se dig selv i det her, den her form for social medie. Så tag og hold øje med og se, om du kan komme ind og få fat i en invitation fra en eller anden. Der er også en Facebook-gruppe, som jeg kan lægge linket til i episodens noter, som du finder på onlinehej.dk/oh150. Der er blevet taget initiativ til at lave en Facebook-gruppe, som egentlig handler om at fortælle hinanden lidt om den her platform, dele erfaringer og også hjælpe hinanden med invitationer derinde. Og det går, nogle gange går det stærkt, nogle gange tager det lidt tid, før at der kommer hul igennem, men der har jeg i hvert fald lavet mig fortælle, at der er mange, der har fået invitationer igennem. Og så kan man jo også i det hele taget bare række ud generelt til sit netværk og spørge, er der nogen, der har en invitation til netværket? Jeg kunne godt tænke mig at komme indenfor og se, hvad det er for noget. Så det er en opfordring til dig, der har lyst til det, og når du er derinde, prøv at gøre dig bekendt med, hvad der foregår. Tag eventuelt kontakt til nogle af dem, du kan se, du kender allerede i netværket, og få en introduktion til, hvordan det fungerer derinde. Jeg har tænkt mig at lave nogle seancer, når der er flere af dem, som følger mig, der kommer ind på platformen. Jamen, så vil jeg gerne være en af dem, der inviterer ind til en slags åben hus, så vi kan finde os godt til rette derinde og se, om det er noget, der kunne være interessant. Det, jeg forestiller mig meget, man kunne bruge det til, det var for eksempel, når jeg har indspillet en podcast, så kunne det være interessant at lave sådan en opfølgende session inde i platformen, inde i Clubhouse, hvor man så får mulighed for at stille spørgsmål til emnet, man kan debattere, om man er enig eller uenig, så man kan pludselig få den her levende debat om et område, som før måske endte med at blive sådan lidt mere statisk. Så jeg tror, der er nogle spændende
noter i det, og jeg kan indtil videre mærke en mere, hvad skal man sige, ufiltreret måde at agere på, netop fordi der er ikke noget, der er optaget, der er ikke noget, der bliver liggende, det skal ikke være perfekt, man skal ikke nødvendigvis vise et poleret billede udadtil, det er mere en ægte samtale. Dermed sagt, at selvfølgelig er det ikke kun bare, nu springer vi over på den her platform, og så er alting gylden vej herfra, så er det selvfølgelig også sådan, at der findes masser af sådan nogle get rich quick grupper med masser af indirekte salg. Der er en hel masse tumult, der foregår, men det sorterer man jo stille og roligt i, ligesom man gør alle mulige andre steder. Så man sørger for at følge de rum, som man synes er interessante, og man connecter med de mennesker, man synes har noget spændende på hjerte. Så det var en lille introduktion for dig, der har siddet og tænkt, måske har du set det her Clubhouse rundt omkring og tænkt, hvad pokker er det for noget? Hvad er det egentlig, det handler om? Så var det i hvert fald en lille introduktion og mit meget første indtryk af platformen. Jeg kommer til at følge op på det her om, lad os bare sige et halvt års tid måske, for at fortælle, om det var noget, jeg opgav igen, eller om jeg synes, der er noget potentiale i det, om jeg synes, det er interessant. Men indtil videre, der bruger jeg i hvert fald lidt tid på at finde mig til rette på platformen og prøve af, om det her det måske er et sted, hvor man kunne udvide sit netværk på en eller anden facon. Så det var ordene for i dag. Jeg håber, at det var lidt inspiration til dig, der har siddet og undret over, hvad pokker det her er for noget. Og så igen til slut her, tusind tak, fordi at du lytter med i min podcast. Det er jeg både glad og ydmyg over. Jeg elsker, at jeg er i stand til at sidde og lave noget indhold, som nogle af jer og mange af jer faktisk kan få noget udbytte af. Det er en fantastisk følelse. Og hvis du bliver så begejstret for podcasten, at du enten har lyst til at dele den med dit netværk, eller hop ind på den platform, hvor du lytter med, og læg en anmeldelse, så vil jeg blive super hammerende glad. Fordi så er der nemlig endnu flere, der kan finde frem til den, og det er jo altid dejligt, fordi så er der flere, der kan få nytte af det. Så det var ordene for i dag. Med de ord, så vil jeg bare ønske dig en fortsat helt fantastisk dag, og så håber jeg, at vi snart høres ved igen. Tusind tak, fordi du lyttede med i denne her episode af Online Markedsføring for Små Fisk. Hvis du ikke vil gå glip af nye episoder, så sørg for at abonnere på podcasten i iTunes, Stitcher eller hvor du lytter med. Du kan også finde mere information på onlinehaj.dk.